Men når du kommer ind til politiet og anmelder en voldtægt, så vil politiet rigtig gerne have en fri og åben forklaring fra dig omkring, hvad du har oplevet. Når du er færdig med din forklaring, så vil politiet stille åbne spørgsmål ind til din forklaring for at få flere detaljer på plads. Vi er med på, at det har været en voldsom oplevelse at blive udsat for en voldtægt. Og vi er derfor fuldt forstående over for, at du enten er vred eller ked af det, også selvom det er over for politiet.